Den. Bare kør midt igen. Bare group midt, og så gå efter Hempson. Ej! Wow! Hahaha! Ult! Ja, vi går for dagligt først op nu. Er det ikke det, man kalder en teamkiller? Jo, det er faktisk rigtig godt spillet, Tobi. Og ikke helt planlagt. Skal vi få taget den inhibitor, ja? Ja, vi kan ende den. Jeg skulle da den sidste lige. Ja, okay. Hvad fanden? Tobi, den byggede du op til os, Tobi. Det var for tide, da. Det var fandme well played, det. Jo, så er det mig igen. Oh no, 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 no. Seriøst, det er jo sådan. Let's go! Åh, der er flere liv. Okay, det er sikkert, ikke? Åh, oh, han er ved at være lækker. Yes. Hourglass! Yes. Ej, Simon. Åh, det er godt, mand. For satan, Simon. Talk about outplays! Satan er i orden, det der. Åh. Oh. Åh, det er en god måde at ende. Det er en god, ja. Du har stadig.